Hej Jakob. Hej. I år fejrer vi en helt særlig herres runde fødselsdag, og du vil gerne hjælpe os lidt. Det kan I tro. Det er jo min gode ven, Ludvig van Beethoven, der fylder rundt 250 år. Tillykke. Og han bliver fejret i hele verden. Hey Jakob, hvordan er det nu med dig? Du spiller slagtøj i DR Symfoniorkestret. Hvad har det overhovedet med Beethoven at gøre? Det er rigtigt. Vi er jo sådan klassens frække drenge, så vi bliver tit sendt ud for døren. Især når vi spiller Beethoven, så ryger vi altså ud, og det er vi selvfølgelig lidt kede af, men altså sådan er det nu engang. Til gengæld har vi alle de her vidunderlige instrumenter, vi kan gå ud og lege med. Jakob, se lige der. Vi har taget en metalplade med, og du skal fortælle lidt om nummer 10 på din Beethoven-hitliste. Hvorfor nu det spektakel? Det her, det er teatertorden. Fordi nummer 10 på listen er Beethovens eneste opera, Fidelio. Han blev aldrig helt tilfreds med den, og nåede at skrive 4 forskellige overturer til den. Det er noget med, at hovedpersonen Leonore leger med sin kønsidentitet i operaen. Var Beethoven fremme i skoene med den her opera? Beethoven er en meget moderne mand, men det er jo meget normalt med en slags teatertorden. Men altså, man skal selvfølgelig huske på, som Beethoven også slår fast, at det kan altid betale sig at slå ned på tyranner og undertrykkere. Så ja, en tidlig Me Too. Sikke et brag. Hvor skal vi hen nu? Vi skal ikke særlig langt. Vi skal over til paukerne, fordi nummer 9 på listen starter med 5 ikoniske paukeslag. Og det i sig selv var fuldstændig nybrud, at man kan bruge pauken som breaking news. Og derefter går det over stok og sten? Ja. Det er en fantastisk violinkoncert, Beethoven har skrevet. Det er faktisk på mange måder facitlisten over alle violinkoncerter. Den er så god, at Beethoven aldrig komponerer violinkoncert nummer 2. Det er simpelthen denne her. De fleste violinister frygter den. Mange venter med at spille den, til de kommer langt op i karrieren. Den er både meget sårbar, meget stram og meget enkel. Hvis man gerne vil høre den, så er det bare at tænde sin radio og høre P2 på torsdag, hvor DR Symfoniorkestret opfører den med ingen ringere end verdensstjernen Leonidas Kavakos. Du har fundet nogle violiner frem. Hvad sker der på din 8. plads? Ja, nu er vi nået til et meget modigt valg. På 8. pladsen, der har vi Beethovens sene strygekvartetter. Og det er meget moderne musik. Musikken plejer videre fra klassikken og direkte ind i modernismen. Nu komponerer Beethoven udelukkende her. Tager du ikke dem her? Nu komponerer Beethoven udelukkende for sin egen skyld. Han bliver ikke beordret rundt af hverken kirken, kongelige eller pengene. Han komponerer simpelthen musik, fordi han ikke kan lade være. Hans strygekvartet nummer 15 kalder man Heiliger Dankgesang, og den centrale sats i den her kvartet, det er en hellig takkesang til det guddommelige, fordi Beethoven er rørt over, at han stadig er i live. Han er dog stadig stokdøv. Men nu skal vi videre til noget vildere og noget meget mere smertefuldt. Hvad er det, der gør så ondt? Det her, det bliver Beethovens sidste opgave som aktiv pianist. På det her tidspunkt er Beethoven definitivt blevet for døv til samspil. Han overholdt ikke de simple samspilsregler, vi har. Normalt holder man lige vigepligt for melodien, og lader melodien passere, og så kører man frem, når det er ens tur. Men Beethoven, han trumlede hen over alt og alle. Antennerne til medmusikanterne
var fra nu af helt væk. Af for den. Det gjorde sgu nas. Den hammer, er det ikke cirka det sjoveste instrument at spille på? Det her, det er noget, man kun gør for kunsten. Man får absolut ingen venner ved at spille på det her instrument. Kan du slå en sekser? Nå, ikke? Prøv igen. Nå, men vi er altså nået til nummer 6 på din hitliste. Hvor skal vi hen? Vi skal herover. Nu skal vi til noget lysere. Vi skal til forårssonaten. Det er forårsstemning, og for en gang skyld, så er der forår i Beethovens sind. Der mangler vist en. Så er vi der. 5. På femtepladsen, der er vi nået til Ulykkelig Kærlighed. Og der er koklokkerne måske ikke så oplagte, selvom det er et instrument, jeg holder meget af. Uanset hvor kraftigt mine medmusikanter spiller, så kan jeg altid overdøve dem med koklokkerne. Faktisk var det sådan, at cirka 130 år senere end det her, så brugte Mahler koklokkerne, når han skulle beskrive noget, som var ekstremt smukt. Kærestetur i Alpelandet blandt køer og får. Nå, men det er jo som sagt den ulykkelige kærlighed, vi skal have nu. Og der har jeg fået nogle venner til at hjælpe mig, og de står her. Hej Rolf. Nej, jeg tror ikke, det skal være dig, fordi det er den ulykkelige tyske kærlighed. Så vil du lige spille lidt for os? Lidt spørgsmål, Jakob. Kan du lide Napoleons Kager? Ja, det kan jeg godt. Vi har taget en med til dig. Men wow. Napoleon og Beethoven, hvad har de med hinanden at gøre? Beethovens femte klaverkoncert, Kejserkoncerten, blev komponeret i 1809, mens Wien var under et tungt bombardement fra Napoleons side. Lyden af den her koncert, det er lyden af kultur, af drømme, af undergang og af den menneskelige sjæls udødelighed. Cirka 135 år senere, i 1944, der sidder der en fuld sal i Berlin og hører på den her vidunderlige musik, mens bomberne regner ned udenfor. De ved, de har tabt krigen. Der er ingen, der ved, blandt publikum, blandt solisten, dirigenten, musikerne, om de kommer hjem den aften. Prøv en gang at høre. Det var rystende. Nå, men nu må vi altså videre mod freden. Ja, det skal vi. Vi skal videre til medaljepodiet. Vi er nået til, at du skal kåre din tredje plads. Ja, nu kommer de helt store hits. Beethoven, han er jo en verdensstjerne. Og verdensstjerner, de skriver verdenshit. Og det her hit, det er simpelthen blevet spillet, lige siden det blev skrevet hjemme i nærmest enhver stue og i de store koncertsale. Det var jo smukt og drømmende, men sølvmedaljen går til noget mere alvorligt. Vi har taget den her kop med til dig. Hvad nu det? Hvad søren er det? Nå, nu ved jeg godt, hvad I er ude på. Den hellige gral. Ja, men altså, den hellige gral står faktisk lige her. I troede nok, det var papvin, ikke?
Men nej, det er det ikke. Det her, det er Beethovens 9 symfonier på noder i partitur. Det gamle testamente. Sandhed for de fleste musikere. Her, hvor det hele for alvor starter. Og på andenpladsen har vi Beethovens 5. symfoni, Skæbnesymfonien. Beethoven, han mente selv, at den måde, den starter på, det er simpelthen lyden af skæbnen, der banker på døren. Vi ved aldrig, hvor livet bringer os hen. Jakob, du skal uddele din første plads, og det er jo ikke et hvilket som helst stykke musik. Det kan noget helt særligt, ikke? Jo. I 1824 komponerer Beethoven den 9. symfoni. Ingenting bliver nogensinde det samme efter det her. Det er et fuldstændigt jordskred. En symfoni, der var over en time. Der er solister med, der er stort kor med, og så er der selvfølgelig slagtøj med. Musikken er varieret og går fra det mest inderlige smukke til det meget potente. Så guldmedaljen går til freden? Guldmedaljen går naturligvis til freden. Beethoven er meget igennem i sit liv. Han har oplever enormt meget modgang, bliver stokdøv i en tidlig alder, har skæbnen imod sig på mange områder, men han vælger alligevel at komponere til det bedste i mennesker. Til fred, til broderskab og til kærlighed. Tusind tak til Jakob for at indvie os i sin Beethoven-hitliste. Nu er spørgsmålet, hvad er din yndlings-Beethoven? Vær med til at kåre en top 3 over Beethovens værker på dr.dk/Beethoven. Du kan høre om de populære værker i Hej Beethoven mandag til fredag i den kommende uge fra kl. 10 til 12 på P2.